Hvem er det, der skal have retten til at kritisere mig og mene noget om det, jeg gør, hvor jeg tager det til mig? Altså, og det er især det sidste, der er det vigtige. Og det ved jeg, at det er et stort problem for mange af os. Det er jo ikke, at folk forholder sig til os, fordi sådan er det i et fællesskab, i et samfund. Men det er det der med, at man tager det til sig, der er det allervigtigste at finde ud af. Altså, jeg vil ønske, at alle mennesker, fik en mulighed for at komme i terapi og opdage, at det ikke handler om, at der er noget galt med en, men at det simpelthen bare handler om, at vi alle sammen naturligvis har noget lort med os igennem vores opvækst. Ikke fordi vores forældre har ville give det, men bare fordi, at der er mønstre i alle familier og hos alle forældre, og at vi naturligvis tager det til os, og så udlever vi det på vores egen måde. Og de fleste mennesker er fanget af en masse forskellige mønstre, som de ikke nødvendigvis har en indsigt i, hvad det er, det egentlig render rundt og gør ved dem. Og ikke bliver til de mennesker, de gerne vil, og ender ofte med at bebrejde alle andre end sig selv for det, fordi hvis ikke du har en bevidsthed om det, så kan du selvfølgelig ikke rumme, at du skulle være så forkert. Så må det jo være de andre. Problemet er bare, at man undlader at opdage, hvilken utrolig magt man har til faktisk at skabe sig det liv og være det menneske, man ønsker.